det næste oplæg, der skal vi kigge lidt nærmere på, hvem der egentlig styrer vores informationsstrømme på internettet. Hvilke kræfter og hvilke logikker ligger der bag den måde, som information spredes på i en digital og algoritmisk tidsalder. Mikkel Flyverbom er professor på CBS og var formand for regeringens ekspertgruppe om tech-giganterne, der afleverede deres anbefalinger sidste år. Og Mikkel er her i dag og har lovet at give os et overblik over de systemer og interesser, der former vores digitale infrastruktur. Ligesom at Mikkel vil give nogle bud på, eller prøve at hjælpe os på vej til at overveje, hvordan en alternativ digital fremtid kan se ud. Giv Mikkel en kæmpe stor hånd. Tak. Jeg vil bruge de næste 10 minutter på at tale om 4 forskellige dimensioner af det her spørgsmål. Altså 4 forskellige delsvar på det her spørgsmål om, hvem der styrer vores informationsstrømme, og hvordan vi kan bane vej for alternativer. Jeg vil tale lidt om, hvordan jeg tænker, vi skal forstå digitale teknologier, inklusiv kunstig intelligens og data og algoritmer og den slags. Så vil jeg tale lidt om, hvad det er for nogle drivkræfter og logikker, der former den digitale udvikling. Og så vil jeg tale lidt om, hvad konsekvenserne af den digitale infrastruktur, vi er endt med lige nu, er for os alle sammen. Og til allersidst lidt mere på den lyse dagsorden, tale om nogle løsninger på de her problemer, og den vej, jeg tænker, vi skal udforske fremadrettet. Så igennem min forskning har jeg været optaget af de her spørgsmål om, hvordan digitale teknologier former den måde, vi ser og forstår og styrer den verden, der omgiver os. Så hvad sker der med vores verden og vores liv, når de rejser igennem de her digitale teknologier? Det er det, jeg har været optaget af. Og det er jo også, dermed siger jeg også, at vi ikke skal tænke på dem her som bare et vindue, man åbner på i forhold til en eller anden virkelighed, eller en ny kanal, der transmitterer det samme, så at sige. Jeg tror, det er vigtigt, og det er også derfor, jeg taler om en digital prisme i min forskning, altså at vi tænker på det her som noget, der ombryder sociale fænomener på ret grundlæggende vis. Tænk på, hvordan sådan noget som musik, eller dating, eller barndommen har ændret sig som et resultat af, at digitale teknologier har vævet sig helt ind i kernen af vores adgang til andre mennesker, vores adgang til musik, den form musik tager, den måde vi møder musik, og også den måde som børns liv ændrer sig fra at være primært legebaseret til primært at være skærmbaseret. Så alle mulige dele af vores liv bliver omformet og ombrudt og sat sammen på nye måder, når digitale teknologier bliver så centrale, som de er blevet i dag. Sagen er bare, at det er svært for os at forstå de logikker og få øje på, hvad det er for nogle typer af præmisser og formål osv., der er på spil. Så det handler jo om, at vi langt hen ad vejen mangler det kompas, der skal til. Vi mangler den måde at navigere på, som vi er vant til fra andre områder, når vi bevæger os ind på det digitale. Jeg tror, de fleste af jer kan få øje på, at det her kort ser mærkeligt ud, fordi det er produceret i Australien, og nogle ting, som normalt er helt i centrum, er forsvundet helt derud i periferien osv. Men det er jo fordi, at selvfølgelig ser verden sådan ud fra Australien. Men når vi taler om den måde, som digitale teknologier ombryder vores verden og vores sociale fænomener på, så er det meget, meget svært for os at forstå, hvad det er for nogle logikker, der er på spil, hvad det er for nogle kræfter, der driver eller skaber den form for repræsentation, som vi møder, eller den form, som vi møder. Så lad os tale lidt om de drivkræfter. Hvad er det for nogle logikker, der former det digitale område? Langt hen ad vejen er vi blevet gode til at få øje på, som både ministeren og andre har talt om, at det primært er nogle kommercielle og teknologiske logikker, der er på spil, når vi møder digitale tjenester. Altså langt hen ad vejen er de drevet af nogle kommercielle hensyn, der handler om at sælge reklamer og skabe mere engagement og høste data og den slags. Jeg tror også, vi er begyndt at få øje på, at der langt hen ad vejen er et mismatch mellem det, vi som samfund er relativt enige om er vigtigt, altså sådan noget som at beskytte vores børn, at vi skal have sikkerhed og rettigheder og demokrati og adgang til troværdig information og den slags. Langt hen ad vejen er det blevet tydeligt, at de digitale tjenester, vi er endt med, ikke rigtig starter fra samme værdisæt og har samme
endemål. Og noget af det, som jeg tror er vigtigst at få fat i, og som Shelley også talte om, det er det her med, at der er nogle helt nye logikker, der er begyndt at dukke op og forme det digitale område på måder, som der måske har været ansatser til, men som ikke har været så tydelige, som de er nu. Og langt hen ad vejen handler det for mig om det her med, at anbefalinger bliver sådan en form for logik, som organiserer hele det digitale område. Altså prøv at se på forskellen mellem at gå ind på filmstriben og lede efter en film, eller åbne Netflix. Filmstriben skal du ind og lede under nogle kategorier i en gammel database. Når du åbner Netflix, så får du tingene serveret in your face, så at sige. Og langt hen ad vejen er denne her anbefalingslogik noget, som i stigende grad former alle mulige dele af det digitale område. Og det gør jo, at det er også det, vi får øje på, når vi taler om, hvordan AI bliver vævet ind i sådan noget som adgangen til information. Altså i stedet for at få præsenteret nogle forskellige bud på, hvad svaret på dit spørgsmål kunne være, så får du sådan set svaret i en færdig version, som du ikke engang behøver klikke videre fra, osv. En anden logik, som er vigtig at få øje på, det er det her med, at forudsigelser bliver fuldstændig centrale på det digitale område. Altså mange af de her tjenester og apps osv. er bygget med det formål at forudsige adfærd og ramme dine behov i det øjeblik, eller før de opstår, så at sige. Så pludselig ser vi også, at denne her konverteringslogik, som i starten handlede om at konvertere nogle klik til nogle køb for eksempel, eller at læse nogle gratis artikler til et abonnement, den form for konvertering bliver meget mere grundlæggende på det digitale område. Så det handler langt hen ad vejen også om at konvertere os, vores adfærd, konvertere os som mennesker og alt muligt andet. Så den der tankegang om, at vi kan styre vores opmærksomhed og vores handlinger og det, der bliver synligt og usynligt, gennem den form for information, vi får, bliver fuldstændig centralt på det her område. Så det er jo derfor, at vi står over for nogle nye former for, hvad Shoshana Zuboff kalder epistemisk ulighed. Altså at det der kløften mellem, hvad nogle virksomheder ved om os og kan påvirke os gennem information osv., og det vi selv er i stand til at forstå og få øje på osv., bliver større og større. Og det skaber selvfølgelig nogle former for afsporing og nogle skader, som vi bliver nødt til at tale om. Så de konsekvenser, det her det har, det er jo, at vi er blevet meget, meget afhængige af nogle virksomheder, som vi på et tidspunkt bare talte om som uansvarlige. Nu tror jeg mere, det giver mening at tale om dem som uordentlige. Altså virkelig tydeligt ser vi nu, at nogle store tech-virksomheder, som vi har gjort os afhængige af, flytter deres politiske ståsted efter, hvad der nu er bedst for deres forretning, og er ret ligeglade med de der spørgsmål og emner og værdier, som resten af i hvert fald det europæiske samfund er optaget af. Og det gør jo, at den afhængighed gør os sårbare på måder, som ikke bare handler om digitale tjenester alene, men det væver sig sammen med vores sikkerhed, vores demokratier, vores adgang til information, vores trivsel og alle mulige typer af spørgsmål, som vi bliver nødt til at adressere. Så man kan sige, at i de 20 år, jeg har forsket på det her område, tech-politik, er det gået fra at være virkelig, virkelig perifært til at blive noget, som de fleste efterhånden forstår som storpolitik. Geopolitik, sikkerhedspolitik, økonomisk politik og alt muligt andet. Så pludselig står vi et sted, hvor tech-politik er blevet en form for centrum i orkanens øje, i hvert fald lige nu, hvor store tech-giganter og en ny amerikansk administration ser ud til at lave nogle alliancer, som sætter den digitale udvikling på helt nye retninger, som vi måske har set ansatserne til, men måske troede, at vi kunne sætte grænser for. Så det vi får behov for på det her område, er ikke bare regulering, det er alle mulige typer af indsatser, og noget af det arbejde, vi lavede i ekspertgruppen for tech-giganter, handlede om både at ligesom pege på de steder, hvor der skal ryddes op. Altså hvad er det, vi skal have fjernet, og hvad er det, vi skal gøre op med, men også kigge på, hvad det er for nogle hegnspæle, vi skal sætte, så vi ligesom får det bedste ud af sådan noget som kunstig intelligens. Og endelig er vi blevet nødt til at tænke på, at noget af det, vi har gjort os afhængige af, bliver vi nødt til at dels koble os af, og dels skabe alternativer i forhold til. Og det er jo nemmere at forstå, tror jeg,
når man tænker på, at techpolitik ikke bare handler om teknologi, men handler om alt det, der ligesom er grundpillerne i vores samfund. Økonomi, sikkerhed, trivsel, velfærd, demokrati og alt muligt andet. Så hvordan kan vi gøre det? Det vil jeg bruge de sidste par minutter på. Og det handler jo om, for mig at se, at tænke på digital uafhængighed som et politisk projekt og en kæmpe mulighed, vi også har i Danmark og Europa, for at få det bedste ud af digitale teknologier og kunstig intelligens og den slags, men gøre det på nogle andre vilkår og med nogle andre typer af formål, end det vi har set. Så når vi frygter, at vi bliver sat bagud i et kapløb mellem Kina og USA, så tror jeg også, vi skal huske på, at den form for kapløb, de er i gang med, og den form for retning, de har taget, jo matcher virkelig dårligt med det, vi som europæere eller danskere er optaget af. Altså, den form for konkurrence, de har i USA på tech-området, er ikke attråværdig for Europa. Den form for demokrati eller polarisering, vi ser i USA, er heller ikke attraktiv, osv. osv. Så jeg tror, at vi skal huske på, at vi skal måske ændre spillereglerne for den konkurrence eller for den form for digital udvikling, vi er interesseret i. Det kommer til at kræve, at vi laver en masse strukturelle indsatser. Ministeren sagde det allerede, at vi skal måske holde op med at tænke på det digitale som noget, der er gratis og reklamefinansieret, men som noget, vi skal begynde at investere i og tænke på som en fuldstændig grundlæggende ryggrad i vores samfund. Og det er jo også det, Sina er inde på, når hun taler om det her med infrastruktur. Altså, vi har brug for at tænke på det på samme måde som vores veje og vores vandforsyning og alt muligt andet. Så kræver det også, at vi begynder at dreje på alle de håndtag, vi har. Og det er jo alt muligt fra investeringer til erhvervspolitik, industripolitik, måder at lave udbud på, måder at skaffe penge til virksomheder og skabe konkurrence og alt muligt andet. Så der er sådan en hel palette af håndtag eller tiltag, vi bliver nødt til at gå i gang med at kigge på det her område. Jeg tror også, vi skal flytte os både som samfund og som offentlig sektor og som individer. For hver skridt, vi tager væk fra at bruge de her platforme og de her tjenester, vi er blevet afhængige af, jo tættere er vi på at nå det her mål. Så hver gang vi får afkoblet en lille smule i den offentlige sektor, eller selv vælger en anden type søgemaskine end den, vi har været vant til, osv., jo tættere er vi på at nå det her mål. Så tror jeg også, vi får brug for at modarbejde den form for digital forurening, vi ser lige nu. Altså, for et år siden på den her konference talte jeg om, hvad AI vil gøre ved troværdighed. Alle de ting, vi talte om på det tidspunkt, sker lige nu. Altså alle de bekymringer, vi havde om, hvad kunstig intelligens ville blive brugt til, når det var allemandseje, og den eneste begrænsning var folks impulskontrol, det ser vi lige nu. Så den digitale forurening, vi ser, kommer til at først at ramme de store platforme og sociale medier, men den rejser også ind i resten af vores samfund, og vi må finde ud af, om det er sådan noget som Lex, der kan redde os, om det er nogle mærkningsordninger eller nogle former for måder at vise, hvad der er kvalitetsindhold og den slags. Et eller andet bliver vi i hvert fald nødt til at gøre. Og så selvfølgelig skabe nogle typer af beskyttelse, som gør, at de allermindste børn og aller yngste ikke bliver mødt af de aller værste sider af sociale medier og digitale tjenester. Og det handler om noget så simpelt som at installere en form for aldersbekræftelse, vi også har i den fysiske verden, osv. Så meget af det her handler jo også om at tage de samme værdier og principper og måder at kontrollere på og installere dem på det digitale område. Og så tror jeg, som ministeren sagde, om 10-15 år, at vi måske kan stå med nogle digitale infrastrukturer, som matcher vores samfund og vores menneskelige behov langt bedre end dem, vi har. Det var det.